Han lægger sin højre hånd på min skulder. Daniel, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige det her til dig, fremstammer han lavmæl. Jeg kan mærke for hvert ord, han siger, at jeg bliver mere og mere nervøs. Sig det nu bare for fanden, svarer jeg forvirret og irriteret. Liget, vi har fundet. Vi tror, det måske er din søster, siger Jan Martin. Jeg forstår ikke helt, hvorfor I tror det, svarer jeg tilbage. Helena Mortensen har genkendt en halskæde, der lå ved liget, som hun kan huske, Julia Helena altid gik med. Altså, vi ved jo ikke, om det er hende, Daniel, men jeg synes, du skulle vide det, så du var forberedt, siger han. Jeg kan mærke, at jeg ikke er helt vågen endnu, fordi jeg har svært ved at forstå, hvad han siger, og hvordan han kan tro, at det er hende, bare ud fra en dum halskæde. Jeg står helt forvirret og siger ikke noget. Vi tager dig ud i morgen tidlig, men du må selvfølgelig gerne tage et par fridage oven på det her, til vi har mere afklaring, siger Jan Martin til mig. Glem det. Jeg skal overhovedet ikke have fri. Hvis der er den mindste chance for, det er min søster, så står jeg derude med jer i morgen, siger jeg ophidset, og glemmer helt, at det er min chef, jeg snakker til. Selvfølgelig, Daniel. Det er forståeligt. Vi ses derude i morgen. Tag hjem og se, om du ikke kan få lidt mere søvn, siger Jan Martin. Jeg nikker, vender mig rundt og går langsomt hen mod døren. Jeg slæber mine ben hen ad gulvet. Min krop føles, som om den vejer et ton, og mit hoved kan slet ikke rumme de informationer, jeg lige har fået. Måske er det ikke min søster, tænker jeg. Men for at finde ud af det, skal liget til ligesyn, og derefter skal det obduceres både for at fastlægge identitet, dødsårsag og om der ligger en forbrydelse bag. Jeg gnider mine trætte øjne, som ikke er helt vågnet op endnu, og jeg har stadig ikke forstået, hvad der lige er sket. De andre kigger medlidende på mig, men jeg viser ikke nogen reaktion. Kigger bare ned i gulvet, mens jeg går ned ad den lange gang mod udgangsdøren. Køreturen hjem føles som en evighed, og jeg kan slet ikke koncentrere mig om at køre bil, men jeg formår at komme tilbage til min gade og hjem til mit hus. Jeg går ind ad døren, hænger jakken ud i gangen, sætter skoene pænt på plads, går nedenunder til mit soveværelse, hvor jeg tager tøjet af og prøver på at få lidt søvn, inden jeg skal op igen om et par timer og afsted mod Skivøje. Det store gamle ur, som hænger ovenpå i stuen, får lov at slå 9 slag, før jeg vågner, og vækkeuret på telefonen får lov at snuse en enkelt gang, inden jeg står ud af sengen. Det er ikke blevet til meget søvn. Tankerne fortsatte, da jeg ramte sengen, så jeg er træt i hele kroppen, og mine øjenlåg er meget tunge. Jeg går ovenpå og ind i køkkenet og tager en dåse Nutramino Heat BCCA med mango passionfrugtsmag. Mine tanker er over det hele, og jeg kan slet ikke glemme nattens begivenheder. Kunne det virkelig være min søster, efter al den tid? Jeg har travlt og løber frem og tilbage i mit hus, når at få vasket mit ansigt og børstet tænder, men glemmer fuldstændig at spise morgenmad. Solen er kommet frem, og den skinner ind gennem ruden, som har gjort, at både rattet og sæderne i bilen er brændende varme. Kapitel 2. Jeg er godt i gang med at lægge planer for de næste par dage i mit hoved. Hvad giver mening først, og hvor starter jeg egentlig henne? Jeg hører en bil dytte udenfor. Det er en taxa fra Auto, som står klar til at køre mig til lufthavnen. Vi kører den mest kørte vej, som er igennem Odjavejen. Det er endnu en varm dag. Solen bærer gennem ruden og varmer mit ansigt. Jeg stikker hånden i lommen og finder min billet frem for at dobbelttjekke tidspunktet for afgangen. 22. juli, 13:39, står der med stor skrift. Det er godt vejr at flyve i, så turen til Danmark vil kun tage 1 time og 55 minutter. Og herefter er der et stop i København i 13 timer og 30 minutter, før turen går videre til Paris. Vi er i en coronatid, så de fleste flyafgange er aflyst, hvilket gør, at der ikke er noget direkte fly til Paris. Jeg kommer ind til lufthavnen og tager mit blå mundbind op af min håndbagage og lægger det over munden, ligesom de andre, som skal med flyet. Jeg går hen mod køen for at tjekke ind, og så ind til security, før jeg kan komme ind i den store sal. Salen er pyntet op med de kendte glasfugle, som er bygget af Tróndur Patursson. Der er fyldt inde i salen med folk, som lige er kommet til Færøerne, og folk, som skal med det samme fly som jeg. Jeg ser mig lidt omkring for at se, om der